Det er Maja. Er det dit forklæde, du har på? Ja. I dag, det er julemorgen. Det er den 25. morgen. Og vi skal ind og åbne gaver lige om lidt. Maja er klar til at lave mad. Jen snakker med Tim. Og Alisa laver kaffe. Og her har vi Anthony, yeah, som sidder og arbejder. Ja, det er kafferisterdansen, og vi danser fra side til side. Ikke også, Maja? Det er noget, vi fandt på, for hun ikke skulle blive bange for den høje lyd. Så vi laver den der kaffekværndans. Mere? Dans, og så lavede hun tegnet for mere. Mere. Og lad os lige gå herned bagved og kigge. Se her er der sokker. Yes. Her er der sokker. Og her har vi juletræet. Nej, hvor er det fint at se alle de gaver. Nej. Det er helt vildt. Se hvem der går ned ad trapperne der. Det er lille Maja. Lille Spia Vip. Hun skal op og spille klaver. Ja, er du dygtig til at spille klaver?